Pocahontas! I burde være inde i landsbyen. Vi passer godt på. Vi samler mad til, når de fremmede krigere kommer. Så bliv her. Det er for farligt at gå længere væk. Ja, far. Når jeg ser dig med den halskæde, minder du mig om din mor? Jeg savner hende. Hun er stadig blandt os. Når vinden bevæger træernes blade, kan jeg mærke hende. Vort folk søger hende for at få råd og styrke. En dag vil de også søge dig. Det skal være mig en stor ære. I skal ikke være her alene. Jeg sender Kokum. Nå, hvad er det så? Hvad mener du? Du skjuler noget. Jeg skjuler ikke noget som helst. Pocahontas, fortæl mig det nu. Jeg lover, jeg ikke siger det til nogen. Pocahontas, se! Det er en af dem. Nu henter jeg. Hvad laver du her? Jeg måtte se dig igen. Pocahontas! Pocahontas! Lov mig, at du ikke siger noget. Kom, denne vej. Jamen... Lakuma! Hvor er Pocahontas? Jeg har ikke set hende. Pocahontas må ikke blive ved med at stikke af. Der er farligt derude. Sig det til hende. Dig lytter hun til. Jeg må ikke.